Jeg sidder her med dagens bedste spiller, Jeppe Brandrup. Hvad siger du om din egen præstation? Godkendt. Bestemt. Jeg synes, jeg er en af de eneste, måske en af de få, der holder ro i bolden og er god til at ikke at smide bolden væk for tidligt. Og så laver du et mål til, er det 1-0? Beskriv det. Jamen, det går så hurtigt, ikke? Bolden, den er... Det eneste, jeg kan huske, det er, at Foss, han får bolden ud på, forbi målmanden. Og målmanden lidt ude, så slår han et godt indlæg ind. Så stiger jeg til hver, som jeg lærte af Paddy. Ja. Du har et godt samarbejde med Lasse Forsgaard. Ja. Hvad er dit syn og tanker på ham? Ja, han arbejder stenhårdt, synes jeg. Og vi har en god fælles forståelse. Det resulterer i et godt samarbejde. Kampen generelt ellers, hvordan ser du på det? Jeg synes, vi starter fint og har godt styr på kampen til at starte med, og så bliver det lidt låst. De læser os lidt. Og ja, så starter vi godt i godt anden halvleg. Scorer to hurtige mål, og efterfølgende synes jeg godt, at vi forsømmer at spille lidt, men det er jo lige meget, når vi vinder til sidst. Jo, men altså, udefra set synes jeg også, at du spiller en god kamp, jo. Og vi er glade for at have dig i truppen. Ja, lige meget. Så det vil vi sætte stor pris på. Ja, det er jo meget. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.